til at tage mit headset ud. Sådan. Så prøver vi. Stor skærm er klar. Anto, er du klar? Jeg kunne pakke nu. Er det livestream der? Ja. Nej, det er ikke. Så der. Det er jo ikke livestream. Nej, men det kommer til at være. Er du på Twitch? Nej. Oj, en film. Yay. Du er på bagpakker der, tror jeg. Peter, vi åbner en pakke på samme tid. Nej, se en til kamp. Nej. Peter, Nej. vi åbner en pakke på samme tid. Det er med næsten. Okay, jeg er med på det der. Vent. Jeg er lige kommet ind. Jeg sagde vent. Jeg fik kulderov og en sokbier og isku. Ja, du er så ikke den rigtige isku, vel? Okay, Peter, er du klar? Væk med manden. Okay, klar? Jeg tog billedet, du har ikke godt vent. Så, nu åbner vi en pakke. 3, 2, 1. It's a nose pack. Nej! Oops, so something went wrong. Seriøst. Lortepakke. Say given. Fik jeg. Ja, min er lige, oops, sorry. Something went wrong. Seriøst. Fuck, nå, det jeg kom til at gå ind. Jeg kom til at gå ind under PlayStation. Hvad? Jeg kom til at gå ind under PlayStation. PlayStation hvad? Under PlayStation. Så lapper jeg ikke kunne komme ind. Oh god. Nå, sådan der. Kom igen igen. Jeg kan blive ved med at tælle den. Nå, det er fordi, den er fyldt med en byggemål. Så bruger det bare lige en kontrakt. Nej, så bytter den. Lad os se, hvad jeg får. Are you buying a pack? CM til kamp. Fuck, den er gået lag dit webcam. Nu lægger den ikke mere. Hvorfor hedder den i klub i tror vi ikke. Hvorfor du så hent pakker, var? Har så mange penge, mand. Så jeg bare købt en milliard FIFA points. 1000 coins. 1000 coins. What a pack. And 1000 coins. What a pack. Okay, guys, it's good Daniel here. You're gonna see my pack log. I'm going to show you the team of the week. Yeah, we trick here and go and click on the team of the week season. So we can see this is Ashley. I'm gonna get him. Then I'm gonna get Cahill, Keane, Donovan, Rimando, Ivayo Mori, and Chris Wondolowski. Jeg har 150 kroner indtil. Du er så heldig, mand. Jeg har 50 stykker for en smænd dig. Woo! Free silver. Yay. Hey, free silver pack, Pep, det er så bad. Og Tavlanan. Han er ikke en form. Tavlanan. Hvad er det for? Tullalan. Han var Malaga, ham har jeg haft. Han fik jeg. Get in der, 4-4-1. Pisse, jeg tror det var 4-2-2. Hvor meget er en guldtrup, vi desværre? 2,3 cirka. Decent. Ja, på det. Fik du lige ham? Ja, det står i en klub. What a pack. Jeg kan godt lide at stå i en klub. Jeg kan godt lide at sige what a pack. Jeg tror min trup... Jeg kan godt lide at få en inform. Skal jeg lige få en inform? Jeg har også fået en inform. Kara. Jeg har ikke fået en inform. Jeg fik Kara. Jeg vil gerne have... Hvad har du solgt ham en inform? Ja, men jeg har ikke solgt ham. Musician. Han er mega beast musician. Ja, jeg har ikke fået ham. Han koster ikke til. Nej, men han er stadigvæk beast. Amelia. Han er heller ikke inform. Og sådan noget. Så skal jeg free go. Sådan en go pack og sådan noget. Så en free go pack går ind sådan. Så får jeg en free go pack. Gjorde du? Ja. Jeg har set en, der fik der i maj i Barcelona i en free gold pack. Det er beast. Hey, Left, den er meget værd, ikke? Hvorfor en? Left, jo. Så tror jeg 3 k eller sådan noget. Ja, beast. Bare sæt den til bøde 150, så kan de jo byde den op. Ja. Jeg har været 162 k. Jeg kan lige Ferguson nogle kontrakter. Ferguson. Det var i år og en fitness.
Adebayor. Oh my god, jeg fik en dublet. En dublet. Petto. Yeah. Hi. Hi. What's up, mate? Want to go and have a cup of coffee? No, mate. Yes, mate. Let's go and get a pack more. Let's open this Paco. Marquisio. Woo! Marquisio. Hvor han var. Sådan så sølvpakke er du klar. Synes hvor meget Marquisio var? Du har en free pack. 2. Nej. Hvorfor kører du sådan en dårlig sølvpakke? Fordi jeg kun har 50 FIFA points. Nu er der ikke FIFA points. Bistand. Så Synes hvad Marquisio værd? Send til byttebunken. Så det er en okslæg. Det må give tegn. Det var ikke et tegn. Neustadt. Oyster. Katala mine penge. Oyster. Det er så jeg er nødt til at quicksell de her dyre ting, jeg får. Fordi min byttebunk. Jeg fik Ankersen. Jeg tror det. Jeg fik Ankersen. World best player. And it was that from this pack opening. Bye. Nej, Petto. Det er ikke alt. Brug din 100 et eller andet kub på pakker.